Københavns Kommune solgte ud af alle sine ejendomme midt i 90'erne, blev den her overtaget af beboerne som andelsforening. I 98 var det jo blevet lovpligtigt at renovere med inderdøre, sådan så man ikke stod med en dør, der kørte inde i elevatoren. Så har de så kørt det indtil nu, hvor at styringerne stod for fald, og det var klar til at blive renoveret elektrisk også. Jeg har 12 elevatorer i alt fordelt i de 2 højhuse. Det er jo en ældre bebyggelse, og der er jo mange ældre mennesker, som er gangbesværede, og der er selvfølgelig også folk med børn. Det forrige firma kunne ikke tilbyde at renovere de dele, som eventuelt kunne gå i stykker. Det kunne City Elevator, så derfor så valgte vi dem, og det var til en billigere pris. I stedet for at købe nye dele, så kunne vi bruge renoverede dele. Det hele, både prisen og fleksibiliteten i firmaet og servicen, og ja, der var ikke noget at betænke sig på. En stabil samarbejdspartner, der kommer, når vi kalder, og i det hele taget udfører arbejdet professionelt. Det betyder, at det giver noget tryghed for os, der står med driften, men det giver også en tryghed for beboerne. At de ved, at hvis der sker noget, og de sidder fast eller et eller andet, så bliver det rykket hurtigt på det. Det, der giver mest tryghed, er jo, at vi altid kan få fat i dem. Men det er den tryghed for mig, driftsmæssigt, der er størst. Vi kan varmt anbefale dem. Vi er ovenud tilfredse med deres service og håndtering deres. Meget. Og mange gange er det jo også det at skifte elevatorpartner. Det kan jo godt være lidt angstprovokerende. Det er jo nogen, der har været der altid. Vi kan kun anbefale, at hvis man er ude på at få en god service, en arbejdsgang og nogle fornuftige priser, så er det da bare at prøve. Ja. Vi har i hvert fald ikke fortrudt, at vi skifter. Overhovedet aldrig.